Første fund. Styk. Gammel blik. Og magnetisk sten. Sidst jeg var her, der fandt jeg ammunition, jagtpatroner, ikke affyret. Der havde min søn med på 3 år. Han synes det var skide sjovt. Men legepladsen ved siden af, den er endnu sjovere. Hvad var det? Lad os se, om vi har et eller andet på. Har vi også. Hvad er det? Ja. Så det var et godt spørgsmål. Det var et godt spørgsmål. Der er godt lige en rust. Filmen skal gå senere. Møg beskidt er det. Beskidt hobby. Her var der så resten fra kapsler. Men jeg tager med det hele. Og så må ned i sten og slap. I dag der er vi taget til Ulstrup, nær Bjerringbro. Og det er Gudenåen, det her. En hyggelig bitte by. Jeg har været her et par gange før. Dejligt fredeligt. I dag der blæser så bare lige en tak for mig et, men det går vel over. Ind er noget fiskevej. Så vi prøver igen. Det er sådan en værktøjsæt, tænker jeg.
Men man kan aldrig vide, hvad man finder jo. Nej, det er det. Ja, ja. Ja, ja. Der er lidt til tænd. Der er skruetrækker, tændrørs, hæt, nøgle og tank. Det er godt, du har lagt sådan der. Det er ikke så ringe. Ja, kære venner, det her det var alt fra Ultrup. Vi kigger selvfølgelig lige på, hvad vi har fanget, og så pakker vi sammen. Kapsler, magnet i sten, et spyd. Jeg tænker, det her er noget gammel Madame Blå værktøjssæt, sikkert fra en bil eller en knallert. Et dæksel, tror jeg der. Gammel håndtag. Mere Madame Blå. Diverse søm, skruer, en klump rust omkring et blylod. Sidder lige der. Og en ting, jeg ikke helt kan finde ud af, være lidt til cykel. Og ellers søm, skruer, rustflager. Men det var det. Så vi siger tak for den her gang. Vi ses.